Hey boys, glædelig nytår, eller glædelig jul. Det er blevet den 24. Og det er jo juleaftensdag, så I sidder jo nok og spiser julemad og noget. Her i morges der savnede jeg fandme, jeg savnede skulle komme hjem og være med til julefrokoster og tømmermænd og alt det der sjov. Men så kørte jeg herop en tur, så savnede jeg, du skulle ikke så meget mere nu. Men anyway, så Caroline hun sidder derhjemme og pakker julegaver ind, det har hun gjort de sidste 14 dage. Og så skulle jeg lige herop en tur, inden jeg skal ned til båden. Vi har fået strandvejr i dag, så det er mega nice. Så jeg skal lige ned til båden smut, inden vi skal i kirke. Ellers vil jeg bare sige, at nu fik vi jo lavet lidt penge i 2011, så jeg håber sgu, at vi får købt et hus og noget, så I kan komme over i 2012 med et lille gæstehus, så I kan komme, når det passer jer. Og så fik vi jo noget, jeg fik jo sat med, I sparkede jo min røv, noget så grufuldt i sommer. Så det har ikke været noget godt overfaldsvin, det kommer vi ikke udenom. Så først tæsk af Hartlev og Kræden derovre, og så kom jeg tilbage her, og så fik jeg fra fodboldholdet. De gav mig prisen for at være den mest loyale. Tak for ingenting, siger jeg bare. Ikke noget med at være den bedste, og den, der scorer flest kasser og sådan noget halløjse. Nej. Nu med den, der kommer til træning, som er den mest loyale. Usselt, mand. Anyway, jeg håber 2012 det bliver noget bedre. Så det skal ikke gentage sig, det er helt sikkert. Og så, ellers så håber jeg bare, at vi får fanget en haj også, når I kommer over. Det har jeg jo stadigvæk ikke fået gjort. Så, og så ønsker jeg jer et par gode dage her. Pas på jer selv. Hils koner og unger og lovers og hvad fanden I ellers måtte have derovre. Og så tak til Røv, fordi han kommer over. Det er altid dejligt at få lidt mojo ved lige at få lov at baske den hund en lille smule. Så det er sgu nice, tak. Men okay, take care nu. Bye. Så, helvede.